Fuck et nice lys, du har. Oh my god, det er Mike. Det er Ryan. I er el. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Mike, smil. Oh my god. Mike, hvordan er det at svømme med left hand, når du hedder right hand? Mike, vi kommer på TV2 News, og vi vil gerne spørge dig om en ting. Det er breaking news, ikke? Ja, breaking news. Breaking news. Vi tager til right hand midt i byen. Ryan. Oj. Oj, Mike. Det er counter-attack. Mike, hvor er den bil egentlig? Hvor er cruise? Mike, vi stager rundt i hjørnet, så stopper vi, okay? Okay, er det okay? Oh my. Vi springer hele det hele. Oh my god, Mike. Kom med dit aimbot. Kom med det. Bare tryk du på, Mike. Nej, vi skal alle sammen. Det er mouse 4, ikke? Der snakker han jo. Det er Mike. Ja. Det er alle sammen filmet, så kan han ikke undgå det. God røv. Jeg vil skåle, Mike. Ja, det er helt sort. Han er helt blæk, dreng. Han er galen. Mike han er hård. Mike han er hård. Han er ikke se noget på. Han er fame. Han gider ikke flex. Oh my god. Jeg har aldrig nogensinde været så langt herinde i øen. Har du ikke? Jeg fik se noget med øl. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, det er Mike. Hey, hvor går Mike?